Yes, jeg er Natti, jeg er 14 år gammel. Jeg er instruktør på sættet. Det betyder, at jeg skal sidde bag kameraet og bestemme, være med til at bestemme i hvert fald, hvilke klip, der er gode, og hvilke klip, der ikke er gode. Og så skal jeg fortælle skuespillerne, hvad de skal gøre. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve at være instruktør og prøve at lave den her film, for jeg har aldrig prøvet at lave sådan en film på den her måde før. Men jeg er ret bange for, at vi ikke kan nå det på grund af tiden. Så forventninger til i dag er, at det bliver rigtig presset. Vi skal nå at filme mindst 3 scener, men jeg tror godt, vi kan nå det. Forventer, at Natti kommer til at gøre det virkelig godt. Han er en leader, og han er skide god til at snakke med folk. Så jeg tror, han kommer til at give instruktionerne rigtigt, som vi kan forstå på en god måde, for han er også meget pædagogisk, synes jeg. Og så jeg tror, det bliver super godt. Jeg tror godt, vi kan nå det. Vi har et rigtig godt hold. Plus, så er jeg også instruktør, jo. Når jeg står i en presset situation, kan jeg godt finde på at blive lidt hård. Yo, they talk about the hotness. Everywhere I look, yo, they talk about the hotness. Everything I see, yo, they talk about the hotness. What's this here? We talk about the hotness. All around the world, det er mig, der er bossen her. Okay, cut. Jacqueline! Du skal kraftedeme tale meget højere, okay? Og til alle andre, hvor fanden er koncentrationen? I twist up in your area, cause a mad panic like an N1 carrier. And I can play my cards right, 28 spike. De kalder mig Big Boss. Jeg synes bare, vi skal slette ordet. Nå, men den er der meget. Nej, vi skal bruge noget. Natti! Natti, hvordan er det, jeg skal sige den replik? Hvad kaldte du mig for? Undskyld mig, hvad kaldte du mig for? De kan ikke finde ud af en f***ing skid. Men så slem er jeg måske heller ikke. Natti som instruktør, han er meget intuitiv, og han er sådan mellem de forskellige scener, der bliver taget, eller ikke scener, men indstillinger og takes, der er han inden at snakke med skuespillerne, er rigtig god til ligesom at snakke med dem og give dem noget feedback og sige, måske skal du prøve det her og sådan noget. Jeg synes, Natti har været, han har været god. Han har givet alle plads til deres ting, vi gerne ville have haft med ind i filmen. Det har han formået at få med, og selvom det var 2 vidt forskellige ting. Så han har været god til at give plads til os alle sammen. Jeg synes faktisk, Natti, han har klaret sig rigtig godt. Han har været rigtig, han har taget overhånd, og han har ligesom instrueret os alle sammen, som han burde, og han har virkelig gjort sit job godt. Det var skide stress, men det var også været sjovt at prøve, for det har været sådan en rigtig filmsæt. Og jeg har fået et meget bedre indblik i, hvordan det er at lave film. Når man ser det, så tænker man, måske en scene, der varer 1 minut, det tager over næsten 2 timer at lave. Ikke? Jeg synes, forløbet har været, det har været sjovt, men det har været sindssygt stressende. Jeg tror, vi havde 12 timer i træk om onsdagen, hvor det bare var lige på hårding. Bare husk dine replikker, og så bare lyd og lys. Og bare forløbet, det har været rigtig, rigtig spændende. Jeg har lært en masse nye ting. Og så har man også mødt en masse nye mennesker, som er virkelig fede at arbejde sammen med. Og det har bare været en kæmpe oplevelse. Hvordan har jeg klaret min opgave? Jeg har egentlig klaret den okay, synes jeg selv. Man kan aldrig være sådan helt 100% tilfreds, plus det er min første gang, så jeg har ikke helt lært rollen at kende endnu. Men hvis jeg fortsætter, så tror jeg godt, jeg kan lære det.